Nå? Jo, de tabte 5-2. Shit. Så, se nu der. Oj, det har været et smukt detalj. Det er første situation. Ja, det er i orden! Oh. Lille buller. Så, så, Jonas, kom nu. Spil ham. Ja. Ja, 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 ja. Nej. Ja, gør det der. Så. Det kan jeg da ikke være. Jeg kan ikke gøre så. Åh! Men klir den! Nemlig! Nej, der er meget plads. Bravo, Rakke! Nej! Nej! Kom igen! Nej, det mener jeg ikke, jeg har det her, det er ikke jeg spiller med Peter Støtte der, den er faktisk pissegod. Mm. Så i 65 minutter, da jeg går ned i en liden takt, så får jeg et slag på den, så tænker jeg, åh nej, nu er det helt galt. Åh, oh. Oh, Kevin! Det er bare en heldækker lille om at spille 3 bolde. Nej, der var ikke nogen, der ikke var gode. Ej, det er godt lavet! Ej, det bliver næsten for meget nu. Ej! Jeg skal gå efter den. Det er ordentligt. Han gik efter den. Den gang her, så jeg skulle ikke se. Så var det bare livet. Ja. Det er fri, man. Det er næsten helt sundt, at det skulle redigere sig. Du var fremme af det. Ja, det gør det. De spiller allerede kl. 12. Det er fordi, det er Midtjylland. Ho! Oh. Nej! Det er ikke der står på torsdagsklub. Jo. Skyd der. Nej! Jordan! Hold, det er et kæmpe frispark. Og de går og magt over nu. Så koster kameraet, de er også dyrere end de der standardkameraer, der man kan købe. Man kan sige, lever du af det, ikke? Godt, Kevin! Lever du af det, så er det, så er det lidt så hurtigt tykker. For hvad scorer du? Nej, jeg skal se frispark. Ej, så flæk da. Flæk nu! Ej! Åh, oh, Magnus der. Oj, en bold. Nej! Det må gerne gå ud, den der, ellers så går det galt. Øj! Og det er film, det er film. Ja, hvad er det? Ja, det er sgu. Snakke, snakke. Oj! Så tager du den med ud, ja. Åh, oh. Øj, Nelle. Noget bedre end dem, jeg har med at gøre.
Nå, ham tager den der. En god vending, han laver der. Velopdrejet, ja, nu hænger de sgu selv. Åh, det var vigtigt, det der. Og sådan går overløring. Hvor er det der godt lavet, mand? Feltet! God chance, ja. Så, kør. Kør selv. God bold. Nej! Han har bold. Jeg ved ikke, om de altid husker det.